Hej og velkommen til Skodstræks julevlog 2023, anden juledag, også kendt som den 26. december. Jeg er på dig her lidt sent den 25. fordi vi skal til julefrokost i morgen. Så jeg håber, at jeg kan få det her gjort færdigt, så det kan blive klar til i morgen formiddag. Det er nok sådan, at vlogsene her næste stykke tid, de kommer ikke til at så ligge der om morgenen, altså at være færdig der om morgenen hver dag. Jeg skal nok bestræbe mig på det, men det kan godt være nogle aftener, at der får jeg ikke lige puttet, og sådan er det. Jeg tror, at jeg fik snakket meget om børnenes julegaver, men jeg fik ikke snakket ret meget om min egen, hvilket jo er lidt fjollet, fordi jeg har faktisk fået noget garnrelateret eller strikrelateret, og det synes jeg da selvfølgelig, at jeg skal vise dig. Det synes jeg da selvfølgelig, at jeg vil vise dig. Det var fra manden og børnene, og det er bestemt også noget, jeg ønskede mig rigtig meget, siden jeg så. Og jeg tror faktisk, det har været på en del af vores strikkers ønskesedler. Også der i hvert fald godt kan lide fine smykker, så kan du måske gætte til, hvad det er. Det er et af de der smykker fra My Pearl by Silfa, står der på det. Og det er en af de her halskæder med størrelseshuller til at så måle pindestørrelser. Det er altså helt igennem genialt, det her. Det er det bare. Jeg er vild med det. Det er pænt, og det er funktionelt, og ja, jeg synes virkelig bare, det er genialt. Så det fik jeg, og normalt vil jeg også sige, at der synes jeg, at det er mange penge at give så meget for et stålsmykke. Men her er der måske alligevel blevet tænkt over, hvad for et materiale man laver den i, fordi sølv ville simpelthen ikke kunne holde til, at man blev ved med at så stoppe pinden igennem hullerne. Hvis man reelt set både vil bruge det som et smykke, men også som en pindemåler, så kan... det var faktisk lige den. Det er en 2,75, kan vi så konstatere. Men sølv ville simpelthen ikke kunne holde til den her brugte vilde guld heller ikke, så derfor må det jo være stål, det bliver lavet i. Det giver rigtig, rigtig god mening. Så lige her, der er det okay at give lidt ekstra for et smykke, hvor man faktisk har tænkt over, at det skal gerne kunne holde til det er beregnet til, både at pynte, men også at det kan pynte, men også være brugbart. For ellers så får vi jo en af de der bare er et pænt design, men i virkeligheden ikke en skid bevendt. Så derfor så synes jeg, at det er mega smart, at den er i stål frem for alt muligt andet. Og jeg er så glad for den. Jeg synes, den er så pæn. Den er altså ikke, det er jo altså ikke lige sådan en, man tager ud over de store islændere, vel? Men nu går jeg også af og til i andet tøj, hvor jeg ikke lige har en stor sweater på. Så den kunne jo være ind under sweateren, sådan når jeg tager sweateren af, at så havde jeg en fin halskæde på, som kunne komplementere det andet tøj, jeg ellers ville have på. Det var jo smart. Så det var det strikkerelaterede. Jeg fik også gavekort til Ladybug. Så det bliver også... Så kan jeg købe garn. Det er ikke så dårligt. Min mand, han sagde i øvrigt, at det her det er det hurtigste levering. Han sagde, hold nu op. Det er godt nok hurtigste levering, jeg nogensinde har oplevet. Altså, både med at få det pakket og sendt afsted, og også leveret. Han siger, det er jo helt vildt. Så det må vi jo nok rose Bettina lidt for. Det er købt op via Netters World. Ja, så stor ros, og jeg er bare glad for det. Jeg er virkelig glad for det. Jeg synes virkelig, det er et flot smykke. Og en kanon sjov idé at have et smykke, hvor det er brugbart. Og det er sjovt nok... Så synes manden, at det her det var faktisk en helt god idé. Jeg tror generelt, at når jeg, hvis det er strikkerelateret, jeg køber, hvis det er noget, der smager af værktøj, altså strikkepinden og
målebånd og så videre, så tror jeg faktisk, at han synes, det er helt okay. Jeg har sådan lidt fornemmelsen af, at det er det samme, som hvis han skal have værktøj ud til stallen og sådan noget, at, eller udenfor, eller lave træ og sådan noget, at det, der er det okay at bruge nogle penge. Jeg tænker egentlig, at vi bare kan få åbnet den her, fordi jeg sidder bare mega spændt på, hvad det er. Der kommer her nummer 2. Der er et eller andet hyggeligt ved, nu har jeg jo pakket små pakker op hele december igennem. Der er altså et eller andet hyggeligt ved at skulle åbne sådan en kalender med låger. Det kan jeg ikke huske, når jeg har haft en lågekalender. Så det er helt hyggeligt. Oi. The stars are brightly shining. Oh holy night. Og det må man sige. Det gør de også. Meget, meget flot gul. Og det her. Det er på forskellige. Hvad hedder det? Garnbaser, mener jeg. Ja, det her det er en 50% chavu. Fremtidige Marie til Marie i podcasten. Det hedder Chaviot. Ude for billeder og sådan noget. Jeg har faktisk aldrig haft den rene fiber i hånden. Det har jeg med Jacobs. Det har jeg ikke med den her. Den her er meget, meget blødere end Jacobsen. Men Jacobs, den er også. Den er rustik. Den er sindssygt holdbar og varm. Og så 50% Blueface Lester. Det kan være, hun generelt har kørt 50% Blueface Lester. Det bliver spændende, om den bliver ved med at ændre base hele kalenderen igennem. Men det er altså lidt hyggeligt, det her. Og jeg elsker. Altså, det er sjovt, fordi nu er vi jo ude i nogle helt, helt, helt andre farver og farveskalaer, fordi vi er ude i plantefarvning. Og det synes jeg også er rigtig, rigtig fedt. Og det er også fedt ovenpå nu 2 syrefarvede kalender og syrefarvede advents og sådan noget. Så er det også fedt lige at få noget helt, helt andet i hænderne. Som en plantefarvet kalender jo altså er. Den har bare nogle helt andre farver i sig. Så ja, så nu har vi både et æsel og en stjerne i den kalender. Og så har jeg jo en masse projekter, jeg har gang i, og jeg kan godt mærke, at jeg har lyst til at starte en masse op, men jeg har faktisk også lyst til at kigge lidt i, hvad jeg har liggende. Men datteren fik jo et par guld gamasjer. De er virkelig. Hun synes, de er så fine. De er i hvert fald. Hun er flot i det. Hun kan bære det, og det er sødt til sådan en dejlig størrelse pige. Så hun har sådan nogle i guld, og så har hun fået sådan en paljet jakke ting, som også bare glimtrer i guld og lyserød og alle sådan nogle rigtig, rigtig fine farver. Og jeg har jo længe, længe, længe ville strikke et skørt til hende, en nederdel til hende, hvor at der var glimmertråd i. Og jeg har jo købt glimmergarnet for 117 år siden. Det er måske en lille overdrivelse, men det er mange år siden, jeg købte det i hvert fald. Mange år er det. Se, nu er det igen, jeg kan simpelthen ikke huske årene. Sidste år var det ikke, for Dalia, hun var ikke ret stor. Så hvornår har det været? Hvornår fik vi hende? 2020? Har det været i 21? 2 år siden? Det tror jeg nok. Jeg købte det i hvert fald ved Jern Forward. Det var lige helt væk. Jeg købte det ved Jern Forward, hvor vi havde sådan en podcast at træffe. Der. Og der lå det her garn, og det vidste jeg bare, at jeg skulle lave noget til Clara i, så det købte jeg, og jeg var meget opmærksom på, jeg var meget opsat på, at det skulle jeg have lavet til hendes, sådan at hun ville få det til juleaften. Og vi kan jo så konstatere, at det skete ikke, eftersom jeg stadigvæk har garnet liggende. Men det er faktisk så sjovt, at det ligger fremme her. Jeg lagde det frem i efteråret, fordi jeg tænkte, at nu kunne det være, at jeg skulle overveje, om det her det var sådan et om det var sådan en gave, jeg skulle tage hul på at få lavet.
Jeg tænker da faktisk, at det er noget, jeg bør snart have på pindene. Nu er det, at det bliver hendes fødselsdagsgave så. Men nu har hun jo bare det der tøj, så det kunne være rigtig fint til det. Men. Skulle du se garnet? Jeg tænker, at det skal være sammen med noget hvidt garn. Og der er ikke nok i et af de her til hele kjolen, men jeg har nogle forskellige farver. Og så har jeg også en sort glimmer. Så den der guld glimmer skulle i hvert fald. Men de der to kunne være rigtig fine. Men den røde er jo også flot. Den bliver bare meget julet der. Og så er der den der også. Så det kunne godt være noget med de der tre. Altså, nu er det svært at se den der. Det er fordi, jeg har teen, jeg er bange for at stikke den ned i. Vi se. Om det her det bliver bedre med farven så. Altså, det her det er guld. Bingo. Så det er de her to farver, tænker jeg. Jeg har den også i en rød. Men jeg synes måske, den røde falder udenfor. Jeg har også den her. Og den kunne godt gå til også. Være fin i. Men jeg har en guld, og så har jeg to af den her ude. Og jeg ved ikke helt, hvor meget jeg ville skulle bruge. Men jeg tænker, at der vil være nok. Der er 300 og... Ah, det passer ikke. Det her det er en 25 grams, og der er 85 meter i. Så det er ikke så langt. Så har jeg da ikke så meget. Nå, men hvis jeg så tager fire af dem, så skulle det da forhåbentlig være nok. Hopefully. Ellers så må jeg lige udtænke, hvordan jeg kunne bruge det. Det kunne også være noget med, at jeg så laver noget med nogle løbemasker, og så har jeg et underskørt. Den, jeg havde tænkt mig at lave. Og det kan godt være, at jeg bare skulle skifte garnet helt ud, og så have noget af det. Skal jeg have noget glimmergarn? Dorit. Hun har nogle flotte. Der er jo flere af vores dygtige håndfarver, som gør sig i det der med det der, hvor det lige er lidt glimmer i. Det vil hun jo elske. Klarer altså. Det er det her, det hedder karuselskørtet. Det var med i bladet garn, hvis der er nogen, der husker det blad. Norsk blad, som jeg var sindssygt glad for, strikkebladet. Det var så velproduceret og godt. Men eksisterer desværre ikke mere. Og var det Strikke-Lisa, der var designeren på det, tror jeg. Det skal jeg lige tjekke. Men det skørt, det kunne jeg virkelig, virkelig godt tænke mig at lave. Og det tror jeg, at jeg synes, det ser så fint ud. Og der er faktisk i bladet, der var både en voksen og en børneudgave af det. Ja, det er Strikke-Lisa, der har lavet den. Og det, jeg er ret vild med det. Men voksenudgaven, den er simpelthen ikke i min størrelse. Så jeg ville blive nødt til at så lade være med at strikke den i hvert fald. Eller så skulle jeg strikke den i noget andet. Det kunne jeg selvfølgelig også. Jeg kunne bare regne den om. Men gider jeg det? Nej. Og jeg er heller ikke sikker på, at det ville passe mig så sindssygt godt, sådan en skørt der, når alt kommer til alt. Og så kan man lige så godt lade være. Men til gengæld ved jeg, at det vil passe Clara virkelig godt. Hun vil blive så glad for det. Så sådan et vil jeg gerne have på pindene meget snart. Få det nu gjort, Marie. Men det er sjovt, fordi noget af det, der stopper mig her, og det kan jeg faktisk godt huske, at det er også noget af det, der har stoppet mig tidligere med det, det er, at jeg har sådan lidt... Jeg lider af... hvad hedder en fobi for ikke at have garn nok til noget? Er der en fobi, der hedder noget i den stil? Fordi så har jeg den. Jeg er sådan en, som hvis jeg ved, at jeg skal bruge 1200 gram til noget, så køber jeg 1500, fordi jeg kan ikke tage, at jeg lige pludselig sidder og så ikke har nok. Og sådan har jeg det nok lidt med det her skørt. Jeg er sgu lidt i tvivl, om der er nok, og så ved du godt, så stopper man lige sig selv i det, fordi hvad nu, hvis jeg sidder, der ikke er nok? Og i virkeligheden, så ved jeg godt, så freestyle, så gør man et eller andet andet, og så bliver det også super godt. Men ja, nej, det har jeg det lidt stramt med sådan noget, så ja. Det kunne også være, at jeg skulle kigge. Jeg har jo en hel del fine, garnklubber fra blandt andet Cleo, hvor det kunne passe Clara så fint, nogle af de farver, der er. Det kunne være, at jeg skulle kigge i blandt det, og så se, om der var noget, som kunne bruges til det her skørt. Og så bare sige, at jeg tager glimmeret helt ud af det, og så bare laver et skørt i... en fin
Der er i hvert fald en, hvor der er sådan nogle fine lyserøde blålige dutter i. Men jeg tror ikke, jeg har nok i et fed der heller. Og jeg har ikke flere fed af dem, men jeg har, så kunne jeg jo tage lidt af hendes, altså så tage forskellige af hendes farver og så putte ind i. Det var også, der er så mange muligheder, ikke også? Det er faktisk svært. Det værste, det er, og det er at bestemme sig, men det er også det sjoveste, det er de her farveleje. Hvad for en garn skal jeg strikke det i, og hvad for nogle farver kunne være mulige her, og jeg elsker det. Jeg synes, det er så fedt. Ja, det er så fedt, og nu skal jeg have pyntet ned. Jeg skal have taget julepynten ned, fordi når julepynten kommer ned, så kan jeg få nogle garnkasser herind, og så kan jeg bedre vise dig, hvad jeg kunne tænke mig at få på pindene meget snart. Og det er jo blandt andet det her skørt, der kunne jeg lige finde noget undergarn. Garn til underskørtet. Noget undergarn, det lyder mærkeligt. Det kunne jo være super fedt. For det har jeg længe snakket om, jeg gerne ville have på pinden, og det skal jeg bare have gjort, fordi det er jo nu, det er nu, det ville være et hit ved hende. Det er jo også, altså med børn, der skal man jo bare passe på, at man ikke, altså, ser tiden så meget an, at det ikke er et hit mere. Fordi det er bare fjollet. Det går så hurtigt. Og det, jeg vil så sige, jeg synes faktisk, at Clara, hun er ret god til at bruge det strikket, jeg laver til hende. Så. Og hun bliver, selv hvis hun ikke får brugt det ret meget, så er hun så glad for at have det liggende, når hun har det tit op i skuffen og siger, den har min mor lavet til mig. Måske er det også lidt den bevidsthed af, at jeg strikker så meget, men at jeg faktisk også laver noget til hende, mens jeg sidder og strikker. Det kan også være det, der fylder meget ved den unge dame. Det kunne jeg da godt forestille mig. Ja, at det er, eller kunne være. Noget andet, hun trænger virkelig meget til, det er et par nye hyggesokker. Dem, hun har, de er strikket i træskogarn fra Sandnes. Og det har jeg en hel del liggende af, og det fungerer bare godt til hende. Og til de der børnesokker, og til voksensokker for den sags skyld. Det der rene uld, det gør bare, at hyggesokkerne lige bliver lidt varmere og lidt lækkere. Plus at de jo så, det er jo en DK weight, så det er et tykt strømpegarn. Så det tager ikke så lang tid at strikke dem, og det bliver nogle super lækre og tykke sokker, der kommer ud af det. Så det er jo nok også et af det, hvis jeg sådan skal tale om strik til Clara. Nå jo, og så en ny vinterfjel, fordi den har hun godt nok brugt meget, og hun drømmer meget om at få en, der passer hende igen, fordi hun er lige ved at, hun er vokset ud af den. Hun kan ikke have skuldrene i den, det er sjovt, fordi hun er jo ikke særlig bred, så breddemæssigt er den egentlig ikke et problem, men skuldrene kan hun simpelthen ikke, halsen og skuldrene, det er for stramt til hende. Så det er også en af dem, som jeg skal have på pindene ret snart, så hun kan få lov til at bruge den, når hun nu kan lide den. Det burde jeg faktisk også snart at gøre, sådan hun havde den til skiferien. Det skal lige, men den skal lige finde noget blødere garn. Ja, den er strikket i Peer Gynt, og jeg synes jo egentlig, at det er relativt blødt garn, men jeg tror, jeg fornemmer, at hun gerne lige vil have noget, der var nummeret blødere, og så tror jeg også sådan, at den går ikke helt så højt op i halsen, som den, hun har nu, fordi det bliver også hurtigt kras for børn, hvis den sidder helt heroppe, og det gør den, jeg har lavet til hende. Så jeg tror lige, at jeg skal kigge lidt på, hvordan jeg gør det. Og så igen, det kunne også være en, som jeg skulle strikke i noget af det håndfarvede garn, jeg ligger med, fordi det er jo blødt meget det her superwash merino. Det er bare ikke lige så varmt. Men hun bruger dem jo meget som indendørs trøjer, som hun har på til bare at bevæge sig indenfor. Ikke lige så meget som tager dem på, som sådan nogle ekstra trøjer. Bingo! Jeg fandt lige en kasse med garnklubgarn. Og det, som der er også, den her med Claras, det kunne jo også være meget af det Elton John-garn, som er lidt spraglet, og der er gang i den. Og så holde det sammen med en hvid. Det kunne også give et rigtig godt kausel. Ja, nu tror jeg, vi kommer derhen. Den her, den har jeg taget fra til Clara. Til noget til Clara. For det er bare lige til hende. Det vil hun elske.
selvom den er meget hvid til sådan et barn, skulle jeg sige, som jo godt kan gøre sig lidt beskidt, så er den altså bare lige hende. Det der, det er mig. Så har jeg også den her, helt mørke hernede, som jeg ikke lige gider. Det er bolsjefeen fra adventskalenderen fra sidste år. Og den er jo sådan meget kraftig i farven, men den kunne altså være lidt fin i i sådan et skørt. Og så kunne man måske blande den lidt sammen med noget andet. En anden rigtig, rigtig plausibel mulighed til noget til hende. Det kunne også være at bruge den der, som er en Camijo. Jeg kan ikke engang huske, hvad det var for en fugl. Det var skovskaden. Af hendes farver. Den kunne det også være. Den er lidt mere pink. De alle sammen, de bliver sådan meget peachet i farven heroppe. Ligner det for mig. Men de er alle sammen lidt mere rosa pink i det. Så det kunne også være en løsning. Eller en model. En mulighed. Løsning, model eller mulighed. Alt efter, hvad vi skal kalde det. Det kunne også være noget. Men særligt den her. Den har jeg altså lagt fra til klare. Jeg synes, den er. Det var den første, jeg viste os. Den er bare. Ja. Det var den, hun havde som garnklub i april 2022. Og den hedder Shangri-Lai. Det var der. Nå. Den her. Den her, det var også den første, jeg viste frem. Det er den, der hedder Shangri-Lai. Shangri-Lai. Den skal man ikke sige, hvis man er fuld i hvert fald. Det var den gang, hun havde garnklub over mytiske steder. Det var jeg helt vild med. Jeg synes, det var en fantastisk idé. Men den her, den har jeg taget fra til Clara, for det er altså virkelig bare en Clara. Men den anden fra Camijo, den der, den synes jeg også er en rigtig, rigtig god mulighed til et eller andet til hende. Men jeg skal helst finde noget, hvor jeg kan. Jeg skal have to fede trøjer til hende. Den her er også en mulighed. Det er Vanaheim. Der ser sådan ud tættere på. Den er eddermame smuk. Og så er der også den her, som er Terra Incognita. Igen mytiske steder. Fra juli 2022. Skarnklub. Og jeg ved godt, at nogle af de her, de er garnklubberne, de har ligget noget tid. Men jeg synes bare, at det er. Jeg elsker de farver, der er i det, og jeg elsker at se på de forskellige farver og have dem at lege med. Og det er mange enkelt fede at have liggende. Men som sagt, jeg synes bare, at det er fedt at have dem. Det er fedt at så se muligheder. Men nu hvor jeg så sidder lige og snakker med dig om det, så den der med at så have en hvid, og så holde minierne. Fordi fra Elton John, der var flere minier, der kom, hvor jeg tænkte, det kunne godt være klar. Og så holde dem sådan, at det bliver skiftende farver ned. Det vil hun jo også elske. Hun elsker regnbuer lige for tiden, så hvis jeg kunne finde noget, der ligner en regnbue. Og det har hun jo egentlig gjort i lang tid, fordi jeg strikkede en regnbuetrøje til hende. For nogle år tilbage efterhånden. Hvor det var på Fanø, jeg fandt alle minierne til det. Det hjalp Kirsten mig med. Så det var sådan lidt om, hvad jeg godt kunne tænke mig at få på pindene der. Jeg havde faktisk et andet projekt, jeg ville vise også, men jeg tror, vi holder os til et projekt per dag, fordi jeg har egentlig tænkt mig, at de her de skal være lidt kortere og ikke så lange. Så jeg tænker, at jeg holder mig til det her ene projekt, at det er en karusel nederdel, eller den, jeg tror, den hedder karuselkjole, eller karusel nederdel. Det er strikke Lisa, og den findes både til voksne og til børn. Den opskrift, så det var så er du blevet gjort bekendt med den, men jeg synes den er fantastisk til sådan en lille pige eller til store piger. Den er fantastisk til alle piger. Alle kan bruge sådan et skørt, som flager ud, når man drejer rundt, ikke? Det var vist det for i dag. Jeg håber, at du har kunnet lide at se med. Jeg håber, du har lyst til at se med igen i morgen. Jeg synes, det er mega fedt, jer, der holder ved og har lyst til at se med her, selvom at juleaften er over. Så det nyder jeg rigtig, rigtig meget, og jeg kan høre, at I er også nogen, som nyder det, så jeg fortsætter. Og så kan I lige hygge lidt og snakke sammen hver dag her i hele december igennem. Og måske også lidt ind i januar, fordi min
min kalender derover med 12 dage, den er jo i hvert fald ikke slut. Den er i hvert fald ikke slut, når vi når til den 31. december. Der er jo nogle dage efter også, der skal åbnes. Jeg skulle lige se det her lys, om det var ved at brænde helt op. Det ser okay ud, det står bare sådan og blinker lidt. Anyway, jeg håber, du kunne lide at se med. Jeg håber, du har lyst til at se med igen i morgen. Kan du have det rigtig godt til sidst. Hej hej.